TV Vestjylland. Lokal TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. Så er det blevet tid til, at vi skal hilse på Christina Schmidt Langtoft. Christina, hun er uddannet som socioassistent, og i fritiden tager hun ud og underholder med sin sang. Christina, hun begyndte først underholdet, da hun var med i Dansk Top Talent på DK4 i 2016. Derefter fik hun blød på tanden, og så var det bare om at komme ud og synge. I dag kommer Christina her og synger lidt for os. Mine damer og herrer, velkommen til Christina Schmidt Langtoft. Goddag og velkommen. Jeg er så glad for at se jer alle sammen. Der er fuldt hus her i dag. Det er jo dejligt. Og velkommen i Danmarks første virkelig varme dag i år. Lad os håbe, vi får lidt mere varme og ikke regn. Men ja, jeg skal egentlig starte med noget lidt trist med en lidt glad lyd. Men vi har ikke vi alle har prøvet en hjertesorg. Det er det, min første sang den handler om. Det her med at blive forladt. Vi kan alle sammen kende det, så her vil jeg gerne synge 100 dage.
Tusind tak. Ja, jeg står sådan egentlig lige og tænker på, at jeg kun har taget sangen med, der skal ryste knoglerne ud af alle sammen. Det er måske lidt tavligt, den her varme, men altså balladerne, dem har jeg lavet ligge derhjemme. Det næste, jeg gerne vil synge, det er et gammelt Eva Madsen-nummer, som hedder Friheden flyver. Til verdens ende, ja, hvad ved jeg? Og hvor på verdens ende er i dag? Hvis du ved det, skal du sige det til mig. Om jeg selv, om jeg selv vil tage med ud i intetheds uendelighed, vil det gavne mig og vil mit hjerte få fred, eller falder Tusind tak. Og tak for dansen. Hvor var det dejligt at se selv i sommervarmen. Nu skal vi hilse på et musikalsk ægtepar. Det er Vinnie og Anders. Vinnie og Anders, de har gæstet Astens Forsamlingshus mange gange, men den allerførste gang, at de gæstede Astens Forsamlingshus, det var søndag den 30. maj 1965. Ja, det er været et par timer siden. Anders spillede en trio, der hed Blue Star, og i løbet af 1964, her, så kom Vinnie med i orkestret som det fjerde medlem,
Og så kom orkestret til at hedde Vinnie og Blue Star. De har spillet over hele landet, de har spillet på Grønland, de har spillet i Norge. Ja, jeg har været inde og kigge på deres hjemmeside, og man kan bare læse side op og side ned. Der er rigtig mange ting, de har oplevet. Mange af deres spillejob, de blev booket af en meget kendt booker og selskabsmusiker, der hed Poul Birkum. Men skal vi ikke nu her, efter deres første optræden her for 56 år siden, igen byde velkommen til Vinnie og Anders. Ja, god eftermiddag alle sammen. Det var dejligt at se så mange glade mennesker. Og vi har også glædet os rigtig meget til at komme tilbage igen. Det er 5 år siden, vi var sidste gang. Og der var det ældresagen. Og der skulle vi jo spille nogle af de gamle kendte melodier. Men i dag, der vil vi gerne præsentere nogle af vores egne melodier. Jeg skriver musik og tekster. Og det, I skal høre i dag, det bliver bare vores egne melodier, som jeg har skrevet musik og tekst til. Og Anders har lavet musikken. Og den første sang, vi skal have, det er en sang, som der handler om, at man har en i sit hjerte, og det har vi nok alle sammen. En eller anden, der har en særlig betydning for en. Så den hedder I mit hjerte. I mit hjerte, ja, her er det, jeg har gemt en plads til dig. Må du helt forstå den betydning, du har for mig. Herinde vil du finde al min kærlighed til dig. Heldigt vi to mødtes på livets vej. For når først to mennesker mødes, og to hjerter slår i takt, er der mange søde ord, der bliver sagt. Når man senere vandrer sammen ud har livet lange vej, er der både sol og regn til dig og mig. Er der smerte i mit hjerte, er der altid trøst fra dig. Du er altid her parat til at støtte mig. Selvom livet ind imellem giver efter og lidt så, ja, så klares det, når kærligheden består. Mange tak. Og det var I mit hjerte. Og som I måske har gættet, så var den jo faktisk til Anders.
Og den næste sang, vi skal have, det er en, der er lidt mere livlig. Og den, når man nu har fået manden i nettet der, så kan man jo så sige, så skulle vi ikke slå pjalterne sammen. Børhund gik op, og der stod han en sand ven. Byrund som jeg havde drømt om så tit. Hans midte sødt, da vi mødtes tilfældigt, og jeg så, at han smidt var blidt. Jeg blev dør, da jeg så i hans øjne. De var så blå, som de dybeste vand. Vi fandt et bo, hvor vi satte os sammen. Så hørte jeg mig selv sig sådan. Skulle vi ikke slå pjalterne sammen? Finde et hyggeligt sted kun for to. Så vil vi gå her og fylde op for hinanden. Det kan få fred til at gå. Talte vi sammen, både om fortid og nutid og mere. Vi havde meget til fælles, det havde vi, og pludselig jeg hørte på ham sige. Skulle vi ikke slå pjalterne sammen? Tak. Tak skal jeg have. Det bliver sættet en spade senere. Vi skal nu have fat i en dame. Det er en dame. Ej, en ung dame. Næsten en pige, vi skal have fat i. Vi skal have fat i Vibeke Hoby. Dengang, da Vibeke var en lille dreng, eller lille pige, gik hun i børnehaveklasse på Kappel Skole. Det var helt ude på Vestlolland. Der kom en dag en musiklærer, og han hed Poul Erik Thomsen. Han ville spille og synge sammen med børnene, og det var også samme Thomsen, som der fik Vibeke til at stå frem på scenen og optræde for første gang, og det var i 1977. Siden den gang er tiden gået stærkt for Vibeke. Hun har fået sat jodlen på danstopkortet og har haft flere flotte placeringer på Danmarks Radios danstop samt flere lokalradioer. Jeg blev lige visket i øret, inden jeg gik herop, at nu var det ikke kun jodlen, som Vibeke hun gjorde sig i. Hun er også begyndt at synge lidt mere almindelig danstop, hvis man må sige det sådan. Mine damer og herrer, skal vi ikke bare give en kæmpe hånd? Her kommer Vibeke Hoby. Ja, jeg kommer fra Lolland, og det er derfor, jeg også kan synge på tysk.
Det kommer jeg ikke til at gøre i dag. Det foregår alt sammen på dansk. Og jeg synes, vi skal starte med også, som han sagde, så synger jeg nogle mere dansk-top-agtige numre. Det her nummer her, det har vi lidt svært ved sådan helt at placere, hvad det er for en genre. Så jeg kalder det sådan en sommersangs-genre. Fordi at den er sådan et reggae og lidt dansk-top og lidt forskellig. Og den er faktisk blevet lavet sammen med Jan Kelsen, som er den ene halvdel af Harborg Kelsen. Jeg havde en tekst, jeg har skrevet, og så sagde han lige så kægt, den skriver jeg en melodi til, og det gjorde han. Og et døgn efter, så havde vi faktisk lavet den her sang. Så ja, lad os tage en sommersang. Stå foran spejlet, kjolen er pæn. Sit hår og tag læbestift på. Hun er klar til lyse sommernætter. Livet er let, sommeren er godt i gang. Solen smiler og vinden synger en sang. Tak skal I have. Nå, men det her dansk top numre, som jeg begyndte at lave, det startede faktisk lidt ved en tilfældighed. Jeg fik tilsendt nogle numre af en svensk komponist, der hedder Bobby Sommerstein. Og det ene af numrene, da jeg havde hørt de alle fem, tror jeg, han sendte mig, så begyndte jeg sådan en halv time efter at nynne et nummer, så skyndte jeg mig at gå tilbage, fandt nummeret og skrev til ham, det nummer vil jeg have. Og så kom problemet, hvad skulle den her sang egentlig handle om? Og så synes jeg, at jeg sådan tit møder, jeg er jo sygeplejerske i hjemmeplejen, og jeg møder tit folk, der sådan siger, både igennem mit arbejde, men også i privatliv, folk, der sådan giver udtryk for, at de ikke synes, de er gode nok. Hvis bare jeg kunne det, og hvorfor kan jeg ikke sådan? Hvorfor ser jeg sådan ud? Og så mit standardsvar har været i mange år, jeg vil ønske, at du kunne se dig selv, se det igennem mine øjne.
Og så var der en af mine venner, der sagde, det siger du faktisk tit, kan du ikke skrive en sang om det? Jo, det ved jeg ikke. Nå, bliver det ikke sådan lidt for højdragende eller for sørgeligt eller sådan noget? Men så lige pludselig, så mødte den der melodi og teksten hinanden, så sangen den er til alle jer, som nogle gange godt kunne trænge til at se sig selv igennem mine øjne, hvis du kunne se dig selv. Når triste tanker trækker sammen og formørker dit humør, når du bliver trist og bitter og ønsker alt hvad de som før, husk du er ikke alene. Alt bliver godt, det er ikke så galt. Giv ikke op, ræk hånden ud. Sammen kan vi klare. Tak skal jeg. Tusind tak.